Hej, i den her korte præsentationsvideo af SmartPack, der vil jeg gå ind og vise, hvordan vi arbejder med appen Ankomster. Man vælger appen oppe i venstre hjørne, og i det her tænkte tilfælde, der har vi fået en leverance ind ad døren. Vi arbejder med indkøbsordre, så her der vil jeg så scanne et af de produkter, som er der i kassen, og så vil varemodtagelsen åbne op. Er der ikke nogen stregkoder på produkterne, jamen så vil man også have mulighed for at gå ind og oprette den manuelt. Det vil egentlig bare sige opret ny ankomster, og så vil man kunne søge efter vores indkøbsordre og finde den indkøbsordre, som vi har behov for. Her der vil man blive spurgt om der er et referencenummer, man vil skrive på. Det kunne være, at man vil notere følgesædsnummeret, fordi at så vil det være lettere oppe i bogholderiet senere at se, hvad det er for en følgeseddel, at man eventuelt skal reklamere på, hvis der er nogle problemer. Når vi kommer ind på vores indkøbsordre, som vi skal varemodtage på, så vil der være en lille orange boks, og den viser egentlig, hvor mange forskellige produkter, der ligger i kassen. Vi kan klikke på den, og så kan vi se, at vi forventer, at der er 5 af hver produkt. Hvis der er, at man opretter en manuel varemodtagelse uden om en indkøbsordre, jamen så vil man ikke have den her boks, men det er jo fordi, at så forventer vi ikke, at der er noget bestemt, vi skal modtage. Men vi går ind og scanner vores produkt, og jeg sidder på en PC, så jeg vælger lige manuelt, hvad det er for, hvor mange der er, at vi scanner ind. Og vi kan se her, hvor meget vi forventer. Og her der vil vi både kunne scanne direkte ned i en tote op i varemodtagelsen, i forhold til senere og let at kunne lave en returrute i forhold til at få varerne ind på lager. Men nu kører jeg det egentlig direkte ind på vores lager. Og så har vi det sidste produkt. Og der kommer jeg ved en fejl til at vælge, at der er 6. Eller vi kan også sige, at der lå 6 i den her kasse her. Så nu kører jeg den på lager. Og her der kan I se, at allerede nu så prøver systemet at fortælle, at der er noget galt ved, at den lyser rød i bjælken. Det viser også heroppe, at den ikke er korrekt leveret, fordi at der står ikke 2 ud af 2. Men der var altså 6 i kassen, og som medarbejder, så tænkte jeg, fint nok, den skal jo egentlig bare have afsluttet den her ankomst. Men vi må ikke overlevere på en indkøbsordre i den her situation, og det kan være i forhold til, at ens ERP-system kan have vanskeligt ved at processere data, hvis ikke de stemmer. Så det som vi egentlig nok gør i det her tilfælde, det er, at vi kontakter en, der normalt sidder med indkøbsordre, eller i hvert fald ude i bogholderiet, for ligesom at få dem til at gøre, så vi kan lukke ordren korrekt af. Varerne er kørt på lager, så vi kan egentlig bare forlade vores indkøbsordre og arbejde videre, og behøver sikkert vente på, at bogholderiet de arbejder. Men nu går jeg lige ind og viser, hvad vi skal gøre over i administrationen, for ligesom at tillade, at vi kan få det her lukket af. For at kunne lukke vores indkøbsordre af ude på terminalen, så har vi brug for at ajourføre indkøbsordren over i vores admin-del. Og der går vi ind under menupunktet indkøbsordre, går ind under åbne indkøbsordre, og så kan vi så søge og finde den indkøbsordre, vi arbejder på. Og her der klikker vi på redigere. Og ude i bogholderiet, der kan vi se, at der er leveret de 5 heroppe, og så er der leveret 6 her. Jeg vil jo så spørge vores lærermedarbejder, om det er korrekt, at der er 6, og det vil vi jo så få bekræftet i det her tilfælde. Så nu retter jeg bare antallet op til 6, og så kan jeg gemme mine ændringer her lige straks.
Hvis der man har et ERP-system, eller ikke bruger ERP-systemet til at være så striks med det her, man egentlig bare gerne vil acceptere det, jamen så behøves man ikke at ændre herop, så man egentlig bare tænde for tillade overlevering. Men de her menupunkter hernede, de er i hvert fald rigtig gode i forhold til, at man ikke kommer til at køre noget igennem ude på lageret, hvor man enten får for meget eller for lidt, hvis det er sådan, at man har en aftale om, at man aldrig deleleverer fra ens leverandører, så man kan afstemme, at det også er det rigtige, der så bliver faktureret. Men jeg går ind og siger gem ændringer, og så kan jeg så melde ud i pakkeriet, at de går ind i deres indkøbsordre igen. Over på lageret, der vil lagermedarbejderne nu kunne se, at vi har en åben ankomst, og det er jo så den, som at vi havde problemer med tidligere. Og der kan vi egentlig gå ind, og så kan vi se, at vi har varelinjen her. Det vi kan se nu, i modsætning til før, hvor der stod 1/2, det er, at nu er den her indkøbsordre rettet til, så vi kan bare afslutte ankomsten og sige, at alt er ok. Jeg håber, at den her kort demonstrationsvideo var med til at hjælpe dig med at finde ud af, hvordan vi arbejder med vareankomst. Ellers så skriv endelig til vores support på support@smartpack.dk, hvis du har yderligere spørgsmål.